Her har jeg vores doggy bag fra Wilder Dog. Den måler 30 gange 45 cm. Den er til, hvis man skal ud og rejse med hunden, så kan man putte hundefoder hernede i. Der er et rum herinde, hvor man kan tørre det af. Det er nemt at tørre af indvendigt, så man kan altså have hundefoder i. Så kan man lige rulle den sammen her og lukke den. Og så kan man have sit foder med på tur, hvis man skal ud og rejse. Dertil hører også en kop, så man lige kan dykke ned, tage sit foder op og hælde det op i en skål, som fås i samme serie som dem her. Jeg bruger den ikke personligt til hundefoder, jeg bruger den faktisk til min bærbar, når jeg skal ud, når jeg skal have den med rundt. Fordi jeg synes, den passer lige præcis ned i den her pose, og så kan jeg lige have den. Så jeg bruger den ligesom sådan en lille taske. Den her, det er farven rød. Den fås også i armigrøn, rosa og tyrkis. Og de er altså virkelig smarte, når man skal med på tur, fordi de er også vandtætte. Til serien, der hører de her skåle, som man kan bruge til sit foder, når man er ude på tur med hunden.